dag vil jeg vise jer, hvordan man folder en stjerne med 5 spidser i origami-stil. Den ser sådan her ud på den ene side, og sådan her ud på den anden side. Man skal starte med et stykke kvadratisk papir. Jeg har valgt i 16x16, for når man laver en stjerne, så bliver den cirka 60% mindre. Så 16x16 det bliver til cirka den her størrelse. Man starter med at skal lave en femkant. Det kan man også gøre ved at folde den. Man starter med at folde papiret midt op. Sådan der. Så tager man det hjørne hernede og folder op langs den øverste kant. Og så folder man den ud igen. Så tager man hjørnet op i toppen. Og folder herned, så man får sådan et kryds. Sådan. Så har du et kryds med et midtpunkt der. Så tager du hjørnet herned. Jeg ved ikke om du kan se. Det er svært på prikket papir. Så tager man her og lægger lige midt i krydset. Spidsen der. Lige midt i krydset. Sådan. Nu se. Spidsen den ligger lige midt i krydset. Så tager du så den her kant. Den her. Den kommer til at ligge langs yderkanten herovre. Sådan. Så sætter du papir sådan her. Så skal du have den lange kant her til at ligge op langs den der. Sådan her. Så sætter du papir sådan her. Så skal du vende det om. Og så skal du folde det på midten langs den linje her, som de to gør. Så det gør du sådan her. Så sætter dit papir sådan her. Så skal du tage en saks, og så skal du klippe langs kanten her. Sådan. Og så folder den ud. Og så har du en femkant. Når du nu har lavet en femkant, så skal du lige sørge for, at alle folderne de vender rigtigt. Så du skal folde den fra midt til spids. Fra midt til spids. Hele vejen rundt. Fordi der er for eksempel lige her, der er folderne ikke ens. Nu kan se, min femkant den er altså en lille smule skæv, men det gør ikke noget. Det kan man rette op på, når man har lavet stjernen. Og det var sidste kant. De passer heller ikke helt sammen. Sådan. Så skal du til at lave stjernen. Det gør du ved at tage bundkanten og folde den op, så er hjørnerne på bundkanten, de følger folderne fra de to hjørner, derfra og derfra, som går ind i midten. Så dine to hjørner skal ligge lige nøjagtigt på kanten der. Fold det op igen, og det gør du ved hver eneste bundkant. For hjørnerne til at passe med folderne. Sådan. Sådan. Og det er sidste kant. Sådan.
folder du så her. Så kan du starte med at folde venstre side. Nu kommer der en lidt tricky del. Du skal have det her hjørne, skal du folde op. Og så skal du folde bunden efter den fold, du har hernede. Det er lige med at sikre, så det hele ligger som det skal. Sådan. Altså, du folder venstre del, hiver op i hjørnet, samtidig med at du bukker den her del, så kommer det til at se sådan her ud. Det skal du også hele vejen rundt. Hiver op i hjørnet, folder bunden, sørg for at det ligger nogenlunde lige. Sådan. Folder venstre side, hiver op i hjørnet. Hiver op i hjørnet, sådan. Og sørg for at det bukker helt ned i hjørnet. Så kommer det til at se sådan her ud. Og så gør man hele vejen rundt. Sådan. Så med sidste del. Nej, den her er sådan foldet. Sådan. Så ser den sådan her ud. Med en masse skæve folder. Nu skal du tage dine hjørner og folde dem sammen sådan her. Og det skal være dem alle sammen. Og så skal du trække dem ind til midten. Så du sidder med den lidt fjollet udseende stykke papir. Så vipper du alle dine hjørner med uret. Og så får du lige pludselig en stjerne. Den tager vi lige igen. Du folder det hele ind. Så du har alle dine spidser. Og så folder du dem med uret rundt. Så har du lige pludselig en stjerneform. Så vender du den om. Nu skal du tage det hjørne herop. Ikke den store spids, men det lille hjørne der. Og folde ind, så den der bliver foldet, spidsen bliver foldet midt på. Sådan. Det gør du ved dem alle sammen. Sidste hjørne, det er så lidt tricky, fordi at hjørnet det faktisk gemmer sig inde i den der. Men det kan lade sig gøre. Folder lige så forsigtigt. For spidsen til at ramme de andre spidser. Så den her den bliver spids. Sådan. Tada! Så er du faktisk færdig. Nu har jeg valgt et tosidigt farvet papir, så der vil altid være en hvid klat. Du kan se på den her, det er et stykke ensfarvet kopipapir. Den bliver selvfølgelig ensfarvet på begge sider. Jeg vil sige, at jeg kan bedre lide at folde med det mønstrede papir. Kopipapiret det bliver så nusset. Så det her, det synes jeg bliver bedre. Man kan jo så vælge, synes jeg det er godt, det der det kan se sådan lidt fjollet ud, så kan man jo lige vælge at tage sin saks og klippe lidt til. Uden at klippe stjernen selvfølgelig. Sådan. Og sammen med spidsen hernede. Så sidder jeg lige lidt på afstand. Sådan. Og så har du din stjerne. Og så kan du putte din snor i og hænge på juletræet. Jeg håber ikke, det var alt for forvirrende. Ellers så henviser jeg til den engelske udgave. Han er en del dygtigere end mig. Jeg har nok gjort det en del gange mere. Men jeg håber, du kunne bruge min tutorial, som er på dansk heldigvis. Tak for det.